Velkommen til Søværket, et samarbejdsprojekt til fremtiden. Projektet er skabt i en treenighed imellem Viborg Varme, Energi Viborg og Viborg Kommune. Søværket ligger på vestsiden af Nørresø i Viborg. Bygningen er fra 1900 og er oprindeligt opført som en vandværksbygning og er tidligere ejet af Energi Viborg Vand. For at bevare den historiske bygning er den nu overtaget af Viborg Varme, der benytter bygningen til at installere en varmepumpe. Siden år 1900 og frem til 2006 er der blevet indvundet grundvand i bygningen, men det stoppede, da vandet ikke længere havde drikkevandskvalitet. I de tidligere år har der også været badeanstalt og atletikstadion på grunden. Grunden til, at vi etablerer Søværket, er, at varmepumpen bidrager til den grønne omstilling. Dette medvirker til et lavere naturgasforbrug i Viborg Varmes øvrige anlæg og bidrager til lavere CO2-udledning. Vi kan også udnytte de eksisterende vandværksboringer og bevare den gamle bygning, hvorfra varmen sendes ud på Viborg Varmes fjernvarmenet i Viborg. Foruden installeringen af den nye varmepumpe og tilhørende udstyr i det eksisterende hus, er der blevet etableret et fosforrensningsanlæg i den tidligere underjordiske rentvandstank, hvor byens nye rekreative område er placeret ovenpå. Det nyinstallerede fosforrensningsanlæg forbedrer vandkvaliteten i søen, og Energi Viborg Vand har etableret en rensedam for regnvand, hvor partikler fra regnvandet bundfældes, inden vandet ledes ud i søen. Varmepumpeanlægget har en effekt på ca. 6 MW og producerer knap 34.000 MWh grøn fjernvarme per år, hvilket svarer til ca. 2.000 huses års forbrug. Energikilden til varmepumpen til vinterhalvåret består af ca. 2,7 millioner kubikmeter grundvand, som pumpes op fra de oprindelige boringsstationer, og i sommerhalvåret pumpes 1,2 millioner kubikmeter søvand ind fra Nørresø. Varmepumpen trækker via varmevekslere energi ud af grundvandet eller søvandet, hvorved vandet nedkøles og til sidst udledes til Nørresø. Varmeproduktionen på varmepumper fortrænger ca. 3 millioner kubikmeter naturgas per år. Varmepumpen sparer miljøet for omkring 7.000 tons CO2 per år, eller ca. 50 millioner kilometer benzinbilskørsel. Viborgenserne får en lavere varmepris. Viborg Varme anvender de eksisterende vandværksboringer, så der ikke skal etableres nye. Det gamle vandværk bliver bevaret og får et nyt formål. Varmepumpen er installeret i den gamle maskinsal, og teknikrummet er placeret i sidebygningen. Vandet fra vandværksboringerne har en temperatur på ca. 9 grader. Når varmen er trukket ud af vandet, udledes det til Nørresø med en temperatur på 2 grader. Søvand indtages fra Nørresø med ca. 14 grader om sommeren, og efter udnyttelse af varmen i vandet sendes det retur til Nørresø ved ca. 4 grader.